Skive i en udekamp. Hvordan slår vi dem? Hvad er nøglen? Jamen, nøglen er at fortsætte, som vi har gjort hele tiden. Vi ved, at Skive er et godt hold, som arbejder stenhårdt. Men samtidig så har vi også spillet rigtig godt de seneste kampe, hvor vi lige har manglet at få prikket den sidste bold ind. Så det tror vi på, at vi gør i dag. Lige præcis. Man kan sige, at vi har kommet frem til rigtig mange chancer. Hvordan bliver vi bedre til at udnytte dem? Jamen altså, bliver bedre til at udnytte dem, det er jo det er spørgsmålet bare om at sætte den i mål. Vi har nogle rigtig dygtige spillere op foran, som vi ved kan score en masse mål. Så vi er fortrøstningsfulde for, at det nok skal komme. Vi skaber chancerne, så vi er sikre på, at det kommer snart. Super. Jamen, held og lykke over i Skive. Ja, tak.